Glimmer med Linda Udby som Olga Benedikt og Pia Basballe som Ludmilla Anastasia. Olga er 25 og Ludmilla er 23. De er begge enebørn af meget velhavende familier fra Tripsekons hovedstad Gurdagath. De kender kun livet i luksus, men bryder gennem som modeskribenter med en succes af en forside historie om opsendelsen af Tripsekons måleraket. Deres arbejde med at få adgang til byens bedste fester, de mest populære modeshows og møde de rige og berømte, har for alvor presset dem ud i mange udfordringer. Episode 23. Olga og Ludmillas lange vej til berømmelse er tæt på at lykkes. De fik skrevet en fantastisk forsidehistorie om opsendelsen af Tripsekons måneraket, og er nu også hyret ind på den seriøse avis Logos, hvor de har til opgave at afsløre justitsminister Kato Puskins sympati for Nirne Maler. Efter venindernes første artikel om sagen, lykkedes det chefredaktør Antonius Loki at arrangere et interview med justitsministeren, og derfor må Olga og Ludmilla til regeringsbygningen og stå ansigt til ansigt med den mand, de tidligere har slået ned og bagbundet i møllens kælder. Det bliver et ubehageligt møde, hvor justitsministeren fortæller vidt og bredt om problemet med halvblods og understreger, at veninderne er en del af menneskehedens problem. Mødet slutter af med, at justitsministeren åbent siger, at han godt ved, at Olga og Ludmilla er i besiddelse af negativerne, og han giver dem 4 timer til at skaffe dem, hvis de ønsker at leve. Da de godt rystede vender tilbage til chefredaktøren, chokerer hans over, at justitsministeren udtalte sig så åbent om Nirne Maler og beder veninderne om at kontakte ham igen for et nyt interview, nu blot udstyret med hemmelige optageenheder. Lige nu, der står jeg nede på gaden foran Logos. Jeg synes altså, at fetcheproblemet, det må vente. Jamen, sådan har jeg det også. Det er absolut i anden række i forhold til justitsministeren. Med de mange kasketter. Nirne Maler-kasketten og... Og jeg har sådan lidt, det var jo sådan et biolab, han havde derude, så Monique, det var sådan noget, Nirne Maler, hvordan røg jeg alle folk om til Nimal, han forskede i derude, det kiggede vi jo ikke på. Jeg tænker måske, at syrebad, det var så sådan en løsning på nogen, han ikke rigtig kunne... Ja. De bare lavede om til små molekyler. Ja, en lille pyt. Men det kan jo godt være sådan noget, at han forskede i, hvordan man laver en vampyr til ikke vampyr. Altså, det kan godt være sådan noget mystisk noget, ikke? Og så er der ham der vampyren, der efterlader fine ting til dig. Jeg har lige glemt det. Ja, men jeg husker det. Bare roligt. Cigar og vinglas, og jeg ser dig. Hvis det er en vampyr, det kunne også bare være en eller anden creepy fyr. Det er gråvejr. Trafikken er meget tæt. Det skal nok begynde at regne i løbet af en times tid eller sådan noget. Men der kan man altid helt slægge på. Ja. Hvis ikke man sidder i detentionen igen. Altså nej, jeg skrev den her super fede historie til Glimmer, hvor vi bare afslører alt om det der svindleri, at patentet blev stjålet, altså at Katja stjal patentet fra Chanel. Ja, ja. Det hele muligheden og hele bevisrækken. Spørgsmålet er, som du selv siger, hvordan skal vi aflevere det? Ja. Der er jo også sådan noget med, at vi kan ikke rigtig komme ud på hospitalet, vel? Fordi Sergej havde sagt det der med, at vi kan ikke komme nu bliver vi overvåget der, og han skal melde det med det samme, hvis vi dukker op. Hvem var det, han skulle melde det til politiet, ikke? Nej, efterretningstjenesten. Nå, det var efterretningstjenesten. Meget værre, ja. Altså, de artikler, det må vi sende med bud. Ja. Og nej, du har lige, den ene har vi afleveret til Lu. Ja, han har lige fået Så den anden, det må vi sende med bud. Vi må lige have fat i en eller anden gadespringer. I fanger en gadespringer, som kommer løbende og giver ham konvoluten. Og den skal frem til Glimmers, til vores redaktør der. Hurtigst muligt. Talia. Ja, vel, det skal jeg nok, siger han. Så får han en lille stikkel. Og så løber han afsted. Og så skal vi til Asti. Skal vi til Asti? Vi ved, hvor han bor, jo. Ja, jeg synes bare... Vi har været der før. Altså, vi har været uden for hans dør før. Men vi kan også skrive til ham. Ja, vi har været uden for hans dør. Jeg synes bare, vi tager hen til ham. Altså, okay. Det der med at skrive det der, jeg ved ikke helt, om man på en eller anden måde kan overvåge de der interesser. Noget af det kan man jo. Og... Det virker lidt sådan, ikke? Ja. Som om der er nogen, der holder øje på med, hvad der er, man skriver. Ja. Altså. Jamen, det er fint. Jeg aner ikke, hvordan det fungerer. Men jeg synes bare, vi tager hen. Vi tager derhen. Ja. Sådan noget pludselig ud af det blå, det er det sværeste at spore til. Da I er kommet halvvejen til Astis lejlighed, der begynder det at regne. Så det plasker ned bag holder ned foran hovedopgangen. Træder ud af bilen. Åh, nej, kæmpe pyt. Ej, udenom pytterne, ja. Og går hen og ringer på døren. Ja, jeg kigger mig lidt omkring. Jeg ringer på, så kigger man lige lidt omkring. Er der ikke nogen, der holder øje med os? Sanse, 13. 14. Du ser i hvert fald 2 eller 3, der står og holder øje med den her opgang. Hvor står de henne, og hvordan ser de ud? Kunne de ligne de der kugiser? Der er i hvert fald en, der er fra udlandet. De ser nu meget tilforladelige ud. De står bare rigtig længe det samme sted. Går lidt frem og tilbage og kigger hele tiden over på opgang. Og de ligner ikke sådan sikkerhedsvagter? Så er de i hvert fald ikke i uniform. Så alternativet er på en eller anden måde, vi prøver. Så kan I høre, at den summer. Ja. Det er ret at komme ind i tørvejret. Ja, jeg overgår simpelthen ikke mere ødelagt tøj i dag. Og ærligt talt. Eller kravle over noget. I kan høre, døren bliver åbnet, da I halvvejs op, og da I kommer op, kan I se, der står Asti og kigger ned på jer. Hej. I ser ganske våde ud. Ja. Jamen, det er nu bestiller at komme ind for at få lidt varme.
Jeg er glad for, at vi stadig er velkommen. Så fører jeg ind i den her store lejlighed. Meget tomme lejlighed. Og meget lidt personlig lejlighed. Der er det ene værelse stuen. Der står der nogle småting, en kuffert, der står nogle sko, der ligger nogle jakker, nogle bunke papirer, 4 forskellige kameraer, 6 pistoler, der ligger sådan spredt. Okay, han ligger ikke skjult på, hvad han laver længere. Nu er det bare, ja, ja. Kom indenfor og sæt dig ned. Er du ved at flytte, eller? Er det sådan, der altid ser ud her? Nej, jeg skal faktisk til at rejse. Hjem til Noxius? Jeg skal til at rejse. Ikke så indiskret, men vi skal. Jeg synes bare, vi skal sige det sådan, fordi... Altså, jeg synes ikke, vi gider det her spil mere. Han ved godt, vi er far. Han har skudt nogle af dem, der er. Ja, vi er sandelig meget far. Men jeg har ligesom tilbudt det, jeg kunne gøre. Men nettet strammer lidt mere efterhånden, fordi altså, du har jo været på arbejde her, jeg ved ikke, i et stykke tid her i Triptagon. Ja. I 3 år. 3 år. Hvor du har været ansat i vores efterretningstjeneste, men vi tænker måske også, at du er ansat i en anden efterretningstjeneste. Eller tager vi helt fejl? Jeg er ikke ansat nogen steder. Det var måske ikke helt forkert, at sige sådan. Vi fik bare at vide, at du faktisk var sådan officielt ansat i vores efterretningstjeneste. Men... Ja, jeg er godkendt af jeres efterretningstjeneste. Nå, på den måde. Okay. Ja. Ja, det var egentlig det, vi kom for. Nej, jeg er ud fra jer her, fordi I ikke aner, hvad I skal stille op med de negativer, jeg render rundt med, og jeres liv er ganske meget i far. Også det, ja. Smak de champagne efter ud. Jeg tror, vi nåede det ikke. Der kom jo ligesom cookies. Der kom... Jeg vidste, at de var efter jer. Det var derfor, jeg kom. Hvad lavede I også nede i den mølle? Jamen, det var vores veninde jo. Ja. De havde jo taget den til fange. Ja, de var ved at smelte den i syre. Ja, det vidste jeg så ikke lige. Det var justitsministeren selv. Vi vidste jo bare ikke, at han var justitsminister. Ja, ja, ja. Au! Ja. Godt gået. Jo. Men er du hyggeligt sted at tage hen? Men du har været derinde. Det var ret uhyggeligt. Jeg har også været nødt til at være der en gang eller to. Han var en del af den undersøgelse, Nerne Maler lavede, for at finde ud af, om det var muligt at lave halvblods om til Nema. Det var det, de brugte i laboratoriet til. Ja, det var de der Nerne Maler-forsøg. Ved du, hvem de fanger derinde? De havde en vampyr. Ja, de har mange mærkelige ting. Og hvad var ham dernede i kælderen? Det tror jeg virkelig, Olga meget gerne vil vide. Det lød bare som en stakkels mand, der havde ondt. Hvem? Ham, der var en der nede i kælderen. Oh, jeg kan godt huske fangen i kælderen. Nej, jeg tror ikke, han er en monster. Han er en fange. Ja, præcis. Det var det, jeg sagde, Ludmilla. Han, og jeg efterlod ham bare. Det var også lidt synd for vampyren, men her efterlod vi også. Jeg vidste bare, jeg skulle være gået dernede. Altså, de brugte absolut også til at skaffe Lia-vejen. Ja. Fordi det var mafiaen, det var Vendigo-folk, men det har været noget usædvanligt, da I kom en aften, hvor han selv var der. Hvad laver han også der? Det var også derfor, vi tænkte, at det der i hvert fald ikke var en justitsminister, der var der. Det kan betyde, at han ville sikre sig, at vedkommende, der skulle ætses op, som jeg så kan regne ud med at være jeres veninde, at hun faktisk også blev ætset. Jamen, det er fordi, hun vidste for meget om hans stilling. Ja, det var nok det. Men jeg tror ikke hun vidste helt sammenhængen. Nu snakker jeg pludselig noget med Nerne Maler og... Jamen, det viser sig jo, at justitsministeren er bravende Nerne Maler tilhænger. Ja, ja, det er han. Og han synes jo, at alle skal i halvblod skal indfanges og laves om, opereres om. Og hallo, vi er rimelig halvblods. Det er jo så holdningen i Nerne Maler. Men det er ikke den officielle godkendte holdning her i landet og vores månepæven. Det er også rimelig. Jamen det ved jeg ikke, altså, for jeg tror ikke, hvis offentligheden hørte, at vores justitsminister er ikke sikker på, at vi beholder jobbet. Det siger vores redaktør, han ikke vil. Nej, men det er jo heller ikke det, der er hans plan. Nej, offentlig gør det. Nej, det er vores plan. At beholde sit job. Vi er faktisk ikke i tvivl om, hvad hans plan er. Altså, det var så, jeg tænkte, nu kommer vi til at snakke med dig, fordi du ved så meget om alting, og nu lægger vi bare kortene på bordet, og så håber vi på, at du kan hjælpe. Oh, jamen det er jo her, hvor problemet opstår, søde venner. Det er jo min forretning. Så du vil have penge for at hjælpe os? Det jeg kan ikke bruge penge til noget. Jeg har noget andet, jeg godt kan. Ja, ja, men prøv da at rift om det andet. Ja, ja. Men når det nu skal gives til en forbryder, er jeg så ikke i virkeligheden den mest charmerende og venlige af slagsen? Ja, jo, du er absolut charmerende og venlig, og det skal ikke gives til nogen. Det er det, der er lidt af vores problem. Og velklædt. Ja, velklædt. Og med masser af kontakter, det er slet ikke det. Ja. Især tributage, kom til at savne det. Men pointen er ligesom, at vi er faktisk glade for Triptagon. Triptagon er et rigtig dejligt land. Jamen det er det, og der er ingen, der skal misbruge vores teknologi fra måneportalen til at... sappe vores befolkning et andet sted hen, når de skal til månen. Det er jeg fuldstændig enig med dig i. Men når man kopierer vores teknologi fra den portal, så er det jo det, der kan ende med at ske. Det er jo det, Nerne Maler vil. Det er altid risiko. Når man laver et stærkt våben, så ender det med at finde os for det. Men i virkeligheden er det nok meget smart, det er sådan. Vi skal da ikke være det svage link, der er ledet kæden. Nogle gange skal man jo vurdere, hvad man får for det. Og vi har vurderet, at vores liv for eksempel ikke Ludmilla. Altså. Lidt mere end jeres liv måske. Måske også noget, der kunne hjælpe Triptagon. Hvis vi nu sådan rent hypotetisk gav dig de der negativer, hvad kunne vi så... Så kan I i hvert fald være sikre på, at de ikke kommer til kurven. Men lad mig nu sige det sådan her. Det kan vi jo ikke. Det kan jo være, at du kopierer dem. I kommer her af en årsag. Er der et eller andet, I står overfor lige nu her? Ja, ja, ja. Det er der også. Vi har generelt det problem, at vi skal mødes med justitsministeren igen, ikke? Og han har sagt ret lodret, at han har tænkt sig... Ja, I var begyndt at skrive en artikel. Det læste jeg godt i Logos. Ja. Modigt. Ja. Det var en del af vores plan om bare at få det hele ud, sådan så vi ikke... Altså, nu siger vi få det hele ud. Den handler om hans forhold til Nerne Maler. Det forhold, vi kender til, handler overhovedet ikke om Nerne Maler.
I hvert fald ikke, så vidt I ved. Hvad handler det om? Vi snakker om spionagen. Vi snakker om, at der er blevet taget nogle billeder af noget hemmelig teknologi ud fra rumbasen. Men det handler så alligevel lidt om Nirna Mayer. Ja, ved han, at I ved det. For så kan jeg godt forstå, hvis I tror, at I er far. Altså, han vil klart prøve at slå os ihjel. Altså, det er der ingen tvivl om. Det ved han nok godt, ja, I ved. Fordi det ved han selvfølgelig, fordi I ved, at han var nede i den kælder der. Det var ikke så godt. Ja, det var nu han kan ret I være ret sikker på. Hvis I har afsløret over for ham, at I godt ved, at der er en forbindelse mellem ham og spionagesagen. Jeg kan ikke huske, hvad vi sagde. Altså, jeg tror nok, at vi... Jeg kan ikke huske, hvad vi sagde. Det var altså mest ham, der sagde noget. Sagde vi noget om den der mundportal til ham? Det synes... Jeg mindes ikke, at vi sagde noget, men jeg kan ikke... Han kørte os rundt i Manation, altså, det er okay. Ærligt han var mega... Han er et ubehageligt menneske. Led at høre på, ham. Og han svinede os til... Jamen, han var sikkert ude på at gøre jer rigtig bange, men, så I, ja, det var lige præcis ordre. Den. Til gengæld, så vil jeg fortælle jer en lille ting. Og det er ren godhed for det her. Det ville normalt være en meget dyr information. Tilbud om et eller andet. Tilbud om en ret høj ministerpost i Kurien. Det undrer mig ikke en bønne. Det er noget, han rigtig gerne vil. I øvrigt er han jo en stor sympatisør af hele sagen. Men han skal give dem noget for den her stilling. Ja, han skal give dem de der negativer. Det er vi godt klar over. Han skulle give dem nogle oplysninger, som han så fik sat i værk. Og hjælpe nogle spioner ind på rumfærgen. Med det formål, at han kunne få de billeder, så han kunne få sit nye stilling. Så det hele handler om at købe ham en ny stilling i et land, han mere synes om end Tripsibørn. Ja. Og problemet for os nu er, at vi har 3 timer til at give ham de der negativer, ellers er vi bare færdige. Så han ved godt, at I kender til sammenhængen. Han ved i hvert fald, at vi har negativerne, ikke? Så må han nok også regne ud, at I kender til sammenhængen. Ja, det er altså, han virker ikke dum. I er godt klar over, at hvis I ser ham igen om 3 timer. Så man på at nakke os. Men samtidig har vi fået at vide af Logos, altså vores redaktør, at vi skal prøve at få ham til at afsløre alle hans sympatier og til, altså til både... Ja, alt det, han faktisk har sagt maler, til alt det, han har, jeg går ud fra, at jeres redaktør forventede, at I bare skulle lave et nyt interview. Ja. Jeg er sikker på, når I møder ham, han vil sige alt det, I gerne vil høre ham sige. Ja. Men så vil det bare ende med, at han skyder os. Og det er der, vi gerne vil have, at vi undgår det. Kan du, altså, hvad gør man for ikke at blive skudt? Kan vi ikke hyre dig til at på en eller anden måde passe på os som sådan sikkerheds... Eller måske bare skyde justitsministeren? Skyde justitsministeren? Nu synes jeg lige, vi skal klappe hesten her i et øjeblik. Men jeg kan virkelig ikke lide ham. Det er bare ikke helt nok, du vil ligesom. Nej, men hvis man nu afslørede, eller... Så vil han opleve månepavens vrede. Det er der, vi gerne vil hen. Ja, kan du ikke hjælpe os? Det er det, vi gerne vil opnå. Men vi har bare et lille problem. Der er mere net. Han vil fortælle jer, hvor I skal mødes. Og hvis jeg ikke tager meget fejl, skal I mødes i Møllen. Og der vil jeg aldrig nogensinde lige ved siden af syrebadet. Du kan sidde lige der, så du bare skal have et puff. Nej tak, det vil vi aldrig nogensinde gå med til. Så hvis du ved det, kan du lige så godt sige nu, du ved, du ikke vil tage det møde med. Jeg vil ikke tage et møde med ham i Møllen. Altså med mindre, at man netop havde nogen til at dække sig, så man ikke... Det er ikke en ved siden af, Olga. Men vi har ikke fat mistanke, hvis vi bare... Ja, okay, vi mødes ude i Møllen. Nej, fordi han tror, han har skræmt os til, at vi afleverer det der negativer til ham, ikke? Vi ved altså godt, at du har kørt ind i os med vilje. Det vil jeg bare lige påpege. Okay, I fik mig. Men vi var også glade for alle de behandlinger med trikotage. Ja. Og vi er rigtig kede af, at du... Jeg skylder jer stadigvæk nogle gange. Husk det. Så skulle vi starte med sådan en? Ja, det kan vi da godt. Nå, nu er de ikke efter os jo. Nu kan vi komme, hvor vi vil, de næste 2-3 timer. Jeg tror, I tænker bedre efter sådan en omgang. Det tror jeg også under sådan en omgang, tror jeg faktisk. Det bliver virkelig godt. Det kunne faktisk... Det var så hårdt at sige nej til. Det skulle du bare vide. Det var mega hårdt. Jamen, jeg forstår godt, at du er bange. Jeg har senere tænkt på, at det var måske også... Men jeg var bare klar over, at der var 6 mand efter, og jeg tænkte, jeg må nok heller lige være i nærheden. Jamen, det var lidt uhyggeligt, at du står og banker på. Med... Det var det. Jeg tænkte faktisk, at hvis jeg kom ind og sidde hos jer, så ville de slet ikke angribe. No, det ville de måske ikke, men det var lidt uhyggeligt, når vi lige så... Det virkede, som om du sådan stalkede os. Jamen, jeg er bare lidt vant til at dramatisere min... ankomst. Det var ret drama. Ærgerligt over, at jeg ikke fik smagt champagne, den var sikkert god. Men altså... Trikotage, skal vi ikke tage afsted nu? Jo, hvad jeg vil helt gerne, men hvad er den plan? Præcis. Altså, så går at tage på trikotage? Det. Hvad er jeres plan, inden I kom hertil? Det var op. Jeg ved en plan. Ja, du var at spørge dig, om du kunne hjælpe os med at lave en plan. Jeg skal lige høre en gang. I kommer tilbage til jeres redaktør, nu står I her med båndoptager på jer, så I kan optage en samtale. Så han har bedt jer om at få et interview med ham igen. Ja, vi vidste ikke, han ville bede os om at møde i Møllen. Han har ikke sagt noget om det endnu. Så vi troede faktisk, at vi kunne mødes med ham igen. Troede faktisk. Og snakke med ham. Jeg vil gå ud fra, at I bliver opsøgt. Okay. I troede lige, at vi faktisk var fri for at blive opsøgt de næste... Men vi bliver først op. Det bliver I heller ikke. I bliver opsøgt, når tidsfristen er gået. Ja. Okay. Og så vil I sikkert få en time, måske 2 til, og få at vide, hvor I skal møde op. Okay. Og der vil I få at vide, at I skal møde op ved Møllen, hvis jeg ikke tager meget fejl. På den anden side... Og så skal I selvfølgelig have negativene med jer. Ja, men det kan man lave en kopi eller et eller andet, så han ikke... Det går slet ikke. Nej. Hvorfor ikke? Fordi han gennemskuer det med det samme. I bliver nødt til at have originalerne med. Om vi tager billeder eller ej, så skal I have de rigtige negativer med. Og så gælder det jo et eller andet sted om, at de forsvinder, de der negativer. At de ikke kommer med hænderne på alle mulige, der ikke skal have dem. I har den fordel at for jer, at de negativer er et våben. Det er hans store drøm, I står med i hånden. Mm. Men hvad der er endnu vigtigere, er selvfølgelig, at der skal være nogen derinde. For seriøst, skal man skyde justitsministeren, så skal det være i Møllen. Det er det helt perfekte sted. Men du er ikke afvisende over for tanken? Grunden til, at det er det perfekte sted,
Det er fordi, at det er en gerningssted. Ja. Et sted, hvor han selv har rendt rundt og lavet meget mystiske ting. Mm-hmm. Og vi har billeder af det. Og så kan han lige skubbes i syrebad og forsvinde, måske. Nej, på ingen måde må han forsvinde. Nej, men han fortjener det. Jamen, han skal have sin straf, og han skal kunne forklare sig og alt det der. Det vigtige er, at når han bliver fundet, forhåbentlig i live, at han så bliver fundet et sted, hvor der er mange inkriminerende ting imod. På det tidspunkt, der har vi jo jeres dejlige optagelser. Ja, men vi glemte at tage billeder af ham derinde. Men I får jeres optagelser, når I går ind i møllen her. Nå, med optager ham om, ja, okay, på bånd, ja. Der ville det undre mig meget, hvis vi ikke fik lige præcis alt, der vi gerne vil vide, der kunne fælde ham i forhold til hans plan med en animal. Men mindre han skyder os bare lige med det samme. Du tror ikke, han vil mistænke os for at optage det? Det vil han helt stensikker. Hvordan skal vi så overbevise ham om, at det er jo rigtigt? Ja, det er der, hvor man skal bruge sine bedste evner som connoisseur. Og der er man nødt til at være klædt rigtig pænt på. Ja. Og man skal være ordentlig i stand. Ja, nemlig, man skal have været på katrotage først. Ja, det er man nødt til. Det er man hele forsket. Ej, hvor dejligt. Altså, nu er vi endelig tilbage der, hvor det faktisk er en del af vores plan at tage på katrotage. Mm. Altså, hvor det er vigtigt, at vi... Jeg føler, at planen bevæger sig i den rigtige retning. Ja, det synes jeg også. Nu er vi ligesom mere på hjemmebane. Det, der er lidt af problemstillingen, det er, at I skal altså holde det kørende i et kvarter. Kvarters tid. Jeg har været i møllen et par gange. Jeg ved præcis, hvor lang tid det tager mig at sætte mig i position. I et kvarter skal I holde, før jeg kan være klar. Så skal vi få ham til at tale. Hvordan skal vi holde et kvarter, altså? Det står ikke. Det ved jeg ikke. Hvad skal vi få ham til at tale om? Han har jo ligesom sagt det hele allerede. Det farligste kunne være, at han slet ikke var interesseret i at tale, selvfølgelig. Men det må I så sørge for, at han bliver. Altså, han var ret glad for, at det der med at true og bare at intimidere. Men han har jo og... ikke noget grund til at true, når vi nu først står ikke andet, han godt kan lide det, måske. Måske er han sådan en magtliderlig, som bare elsker at true andre og intimidere dem. Men altså, hans plan er jo bare at nakke os derind og tage de der. Så vi er jo nødt til at stå og true med at smide dem, som sagt, i et syrebad. Det, I skal gøre først og fremmest, det er, at I skal give ham et af negativerne. Altså en stribe af negativerne. Ja, okay. Så han kan stå og kontrollere ægtheden af den. Så har I stadigvæk de andre. Så er I stadigvæk vigtige. Mm. Ja. Problemstillingen er jo selvfølgelig, at han kan få jer skudt på stedet. Mm. Ja, det er det, og så bare tage dem. Men I skal ikke regne med, at der er andre i møllen end ham. Muligvis udenfor, men ikke indenfor. Nej, der, han vil ikke have dokumenteret, hvad der sker. Der skal ikke være så meget som én vagt, der ser, hvad han foretager sig med jer to derinde. Jeg tror simpelthen, han vil slå os ihjel selv. Det gætter jeg på. Det bliver han nødt til. Hvad hvis vi nu skaber en form for forvirring derinde? Vi kunne lukke ham der fra kælderen ud. Pyren eller nej, det tør jeg ikke. Men... nej, ikke pyren, men ham der fra kælderen, det er jo bare en stakkels mand, det sagde du selv, ikke? Problemet er lidt af ham der fra kælderen, hvis han virkelig bare er en politisk fange. Det er jo sådan. Ja, jeg ved det jo stadig ikke. Ved du, hvem det er, Asti, ham der sidder nede i kælderen? Nej, jeg ved ikke, hvem bare som en helt almindelig mand, altså. Ja, det er der mange ting, der gør. Ja. Jeg ved, de havde en fange nede i kælderen, men jeg tror ikke, det havde noget med den her animal eller spionage at gøre. Nå, så han var ikke en, der blev lavet forsøg på, tror du? Nej, det var han ikke. Dem, der blev lavet forsøg på, var dem, der er i har vel set cellerne der. Ja, ja, der var nemlig en vampyr derinde. De vidste ovenikøbet beskyttet med elektricitet. Præcis, og det kunne faktisk holde en vampyr tilbage, det vidste vi ikke. Og varulve, så vidt jeg ved. Og varulve. Nej, så dem skal vi nok ikke. Altså, det går rimelig ondt. Jeg kom til at røre ved en af de der døre. Sap, sap, lap. Ja. Okay, så der ham dernede i kælderen. Altså, så er jeg frisk på, hvis jeg siger, det ikke er et monster eller et uhyre. Det vil i hvert fald skabe en vis forvirring, måske kan du købe os noget tid. Altså, så skulle det ved jeg ikke. Altså, jeg tror, jeg ved ikke, om ham nede i kælderen kunne. Hvis han bare er en stakkels lille politisk fange, som sagt, så tror jeg altså ikke, han skaber meget forvirring. Jeg tror mere, du skal ud i en varvel eller en vampyr, men så er det altså også uheldigt for os, ikke? Ja, det må man sige. Jeg tror ikke rigtig, det skiller, om det er en justitsminister, eller om det er bare en anden snack. Ja, en lille modeklædt snack. Altså, vi skal ligesom bruge et eller andet til at trække den der tid med, ikke? Kvarter det altså virkelig lang tid. Det kan vi tænke over, mens vi er på trikotage. Ja, okay. Ja. Arh, det er godt. Når man tænker bedre. Så rejser han sig op, bare sit selvgasterklæde og jakke, og så fører han jer ned ad trappen. Lad os tage min bil, så sætter jeg ind i hans store Karlvald. Jeg minder os de gode gamle dage. Ja. Og kører op foran trikotage, hvor personalet åbner dørene for, at I træder ind. Jeg troede aldrig, jeg skulle komme hjem igen. Nej. Og kammerherren kommer lyden. Det er længe siden, jeg har set jer. Jeg er blevet helt bekymret. Det er en fornøjelse at se jer. Ej, lige måde. Lad os lige først komme ind og få nogle mål. Jeg går ud fra, at de er, som de plejer at være, men for en sikkerheds skyld. Så inden for huskrædderiet, så begynder de at tage mål. Mm. De har ikke nogen skudsikker kjole. Jeg tror ikke, det er det, han gør det i vores kære. Skudsikker kjole? Det lyder som om, de skal til en farlig fest. Ja, ja men altså, dem er der jo mange af jo. Farlig er se, den nye sort jo. Og se, hvordan de gik sidst ved Noir-festen. Ja, ja. Hvad hedder den nyeste model? Jeg er ved at gøre klar til at den nyeste, direkte fra Asidur, Ferudunkel. Ferudunkel? Det lyder altså også, det lyder sådan lidt mystisk og dystert. Men det er også farven, okay. I en række jordbeslåede farver. I vil se det lige om lidt, og det smyger sig om. Det er det, og bevæger sig. Det er helt. Ferudunkel, jeg elsker det allerede. Igen klapper han i sine små hænder, der kan konstatere, at jeres mål er præcis som de plejer at være. Og så kommer I videre. Det er også fordi, jeg ikke har fået kage i. Ja, ja, vi har måske ikke spist i en uge, så det er som det plejer. Ja, det er som det plejer. Og så
kommer jeg ind i dampbadet, hvor jeg ligger ned, og det er jeg faktisk sådan set i syv. Jamen, det er bare at sige. For første gang føler jeg mig sådan ægte sikker. Endelig kommer jeg op, og så får jeg hele massageturen. Gnidet ind i olie og creme over hele kroppen, inden I ender inde hos frisøren, hvor I så bliver sat op, stylet til, for til sidst at komme ind hos skrædderen, der står med de her ufatteligt smukke nye kjoler. Ej, hvor er de yndige! Ej, men altså tænk, hvis vi tager dem på, altså bliver de ødelagt og beskidte og alt muligt. Nej, prøv at jeg er nødt til at have den på. Prøv lige se den. Ja, men ja. Den er som skabt til mig. Og hvis jeg nu dør i dag, ikke? Så jo, så har man haft en samme dunkel på. Altså, jeg hellere dø den der, end det her på nu. Det er helt sikkert. Det er, som om farven skifter, når man bevæger sig i den. Som chancerer fuldstændig perfekt i forhold til bevægelsen og fremhæver alle de rigtige sider af ens. Men du er næsten nødt til at skrive en artikel. Den har aldrig været smukker. Nej, den gør virkelig noget godt for mig. Men altså, Ludmilla, har vi ligesom aftalt med Asti, at vi giver ham de der negative for at hjælpe os nu? Er det det, vi har gjort? Nej, det har vi ikke, men det er vi jo nok nødt til. Han sagde jo, det ikke var gratis, så... Ja. For mig er det vigtigste, at Triptikon ikke kommer i fare, at vi halvblods ikke bliver sapsabeloppet væk midt i vores pilgrimsfærd til månen. Mm. Det er ligesom jeg tænker faktisk, at han har en pointe, at hvis to stærke parter har begge to stærke våben, og så holder det ligesom sådan hinanden i skak på en eller anden måde. Ikke? Jeg vil altid synes, at Triptikon skulle have mere. Så er der ikke nogen, der tør starte med at gøre sådan. Men det vil Triptikon jo aldrig gøre, fordi vi er jo ikke aggressive. Nå nej, men altså, hvis nu han fik dem med til kurerne, de kunne jo starte, altså, de kunne finde på vand. Ja, men der er da helt sikkert folk, der ikke til ham. Da I endelig kommer ud til udgangen, der står Asti derude og venter. Hold da op! Ja. Det er altså de nyeste. Det er ærligt talt sjældent, jeg bliver blevet knæet. Ej, ved du hvad, vi er altså så ked af, at du skal rejse, Asti. Ja. Du får bare de bedste idéer i hele verden. Jeg kan også lide at være. Jamen, hvor skal du så hen? Men valg heller en stor verden. Der er mange ting at se. Du burde tage ud og rejse og besøge den en dag. Ja, jeg kunne godt tænke mig at komme til Asidur, måske. Ja, Asidur. Det er Asidur, jeg skal til nu. Ej, det skal vi så ikke med. Vi skal lige løse nogle problemer her. Ja. Så vil vi altså... Vi fikser dem lige. Har de noget, der minder om trikotage i Asidur? De har det, som trikotage er kopieret efter. Ja, præcis. Karmapalæet. Karmapalæet, nemlig. Selvfølgelig Karmapalæet, altså du Ludmilla. Hvordan kan du glemme det? Jeg kan ikke dø, før jeg har været på Karmapalæet. Nej, præcis. Sådan har jeg det også. Okay, så vi skal bare lige overleve de der næste, hvad er det nu, en time tilbage? Eller? Ja, vi skal bare lige glande en time, så kommer vi til Karmapalæet. Vi skal bare vifte den udenfor. Jeg tager afsted med et par dage. Lad os se, hvordan at tingene løser sig. Og skrive artikler på sådan, altså over STS og sådan noget, ikke? Altså, det vil vi jo også kunne gøre fra Karmapalæet. Så findes jo fjernskriver. Altså skrivemaskine STS'er. Jeg vil godt kunne ligge og skrive artikler i dampbadene i Karmapalæet. Vi skal da ikke arbejde, hvis du tager til Asidur. Vi skal da shoppe. Vi skal da ikke arbejde. Ikke for hvis penge. Vanvittigt. Er det for Astis penge, du tænker? Jeg ved ikke, om den er, om Astis har gæt på bare en konstant. Der. Kan man ikke oprette en regning i et andet land? Det kan man vel godt. Jo, men der skal også være nogen, der betaler den. Ja, det gør far og mor vel. Som det plejer. Det kunne de godt, når nu vi har gjort alt det her. Nu har vi faktisk arbejdet et stykke tid. Men du har også lovet at tage til en eller anden fest og møde en eller anden ung fløs. Ja, og derfor er jeg nødt til at tage til Karmapalæet for at få det sidste nye mode med hjem til den der. Asti fører jeg ud på gaden nu. Ja, mens vi diskuterer vores fremtidsplaner. Selvom vi dør om en time. Ja, det er meget fint. Det næste er jo selvfølgelig, at vi ikke skal være sammen, hvor tidsfristen udløber. For der vil I blive opsøgt af en eller anden nok bedst, når vi siger farvel til hinanden her, vi ikke ses, før det hele er overstået. Ja, før du har skudt justitsministeren. Ikke også? Er det ikke det, du gør? Uskadeliggjort. Ja. Stadig har modspillet, det er rigtigt. Godt skyder med knæet eller noget, sådan stadigvæk. Skyder om det, hvor det er nødvendigt. Men som sagt, I skal holde et kvarter. Ja. Men jeg sidder og tænker, at vi må rokere ham eller et eller andet. Men det er også det, jeg mener, at lukke nogen ud derindefra, så kan han... Jeg tænker mere verbalt, for ham til sådan... Så skyder han jo. Det ved jeg ikke. Ikke hvis vi står og holder negativerne over syrebadet, altså. Er der stadig at køre hen? Hvor lang tid er der? Hvor lang tid er der gået? Halvanden time. Det føles lang tid. Ja, det føles lang tid. Men hvad skal vi ellers? Nej, vi skal ikke rode os ud af noget med det der fedt. Nej, ikke nu. Det går ikke, det går simpelthen ikke. Og har vi glemt en eller anden? Ej, det næste vi har med hende der modemodellen, smykkemodellen, det er først inden for et par uger, ikke? Jo, vi skal bare tage de der billeder inden for. Ja, Jani. Med diamanter eller rubiner, eller hvad nu er, i en luftballon. Altså, måske, hvis du, i hvert fald, altså, kan du godt være sammen med os lidt endnu? Eller skal vi skilles ud? Vi kan godt tage en halv time til. Fordi vi vil nemlig rigtig gerne hjem til os selv, men vi tør ikke. Jeres lejlighed. Ja, vi har ikke været der i 100 år, når jeg pakker. Den ligger bunker af post til os. Vi kan mærke, at han kører dertil ud og spørger efter adressen. Ja, og vi ved godt, at den er der altså. Og kører ind til siden. Første år ved din lejlighed, Olga. Hjælp, kære. I det øjeblik, du åbner hoveddøren, hvor du banker lidt til den, for ligger ned i vejen. Og da du stikker hovedet ind, kan du se,
at lejligheden er gennem rodet. Oh, ja, der har været det rodet over det hele. Ej, og det krøller. De har ødelagt sig også sådan noget. Da du kommer ind i selve stuen, du ser, alt er blevet rodet igennem. Der er underkøbet nogle puder, der er blevet sprættet. Ej, de har nej, en øgespuder, de lavede silke. Ja, på stuebordet, der står der en flaske rødvin. Ej. Der ligger en cigar. Nej, nej. Nej, ikke igen. Ej, hvor klamt. Ej. Så har du også været her. Det er for meget. Men er det så ham, der har gennemrodet alt det der? Nej, det tror jeg bare, det er en anden. Det er nogle andre. Men jeg tror, dem, der har gennemrodet, har ledet efter, lidt efter negativer. Og så kommer der en, der sætter det der sådan lige om i alle. Ja, Ludmilla har ret. I kan se der, så peger han på noget på gulvet og nogle steder. I ved ikke, hvad han peger på. Hvad? Det er tydeligt at se. Den, der er kommet med den rødvin og den cigar, er kommet efter det her er sket. Okay, og man synes ikke, det er spormærkeligt. Nu går ind og sætter de her ting oven i alt det her gennemrodet hjem for hos. Han vil jo bare vise, jeg var her. Jeg synes, det er simpelthen så mærkeligt. Jeg forstår ikke den der stalker, kan jeg du så se, om han er sådan, sætter nogle almindelige menneskeaftryk, eller om han bevæger sig som sådan en vampyr? Jeg tror, det er en ung mand ja. I pæne sko. Altså, han har gjort det før, simpelthen. Er han flået ud vinduet, eller sådan noget? Kan du se det? Nej, ham er han gået ind og ud af døren. Men hvorfor? Det er simpelthen så creepy, det anden gang, der sker det her. Jeg kan ikke rigtig finde ud af, om Olga har en vampyrtilbeder, eller om hun har en meget nørdet tilbeder, som læser vampyrtegneserier. Du kan være sikker på, at det ikke er en vampyrtilbeder. For vampyrer, de tager deres kvinder på en mere håndgribelig måde. Okay, nå, det er altså noget. Det her tyder tydeligvis på, at det er en, der er et eller andet sted ikke rigtig tør at træde frem og har en meget akavet måde at vise det på. Ekstremt akavet. Ja, det må man sige. Muligvis en eller anden, der læser mange tegneserier. Ja. For det tror vi, han gør, fordi det der trick der, det har han. Ikke den bedste indledning, vel? Nej, altså, han lige det er forholdsvis. Kan ikke søde. Nej, han har ikke sådan en besked igen, vel? Ellers, altså, er der nogen beskeder? Jeg ser dig. Jo, den ligger der også. Jeg har set dig. Igen. Jeg har set dig 2 gange nu. Og hvordan? Flot. Er det lige, du kan have set hende, når hun ikke var været her i flere uger, hva'? Ja, jeg har set dit rod og dine underbukser, som ligger derhenne i. Nej, det er ærligt, altså. Totalt for meget. Har de været over i dine? Ja, det har de alle vejen. Nå, men så har jeg ikke specielt meget lyst til at være her, men det ser sådan ud. Jeg tjekker bare den post, der er nu. Ja. Du har faktisk fået ekstra meget post, men det er ret ny post. Ja. Det er en masse breve fra forskellige folk. Der er folk, der skriver, hvor dygtig du er, og tak for den gode artikel, du var med til at skrive. Det var fedt. Det ser ud som om, du har fået nogle fans. Der er bestemt også nogle blade, der spørger, om du ikke lige vil kigge forbi, fordi de har et tilbud til dig. Så var det alligevel positivt. Jamen, så er jeg nødt til også lige at gå. Jeg skal altså ikke mere komme med til det nu. Kan du så forlader jeg Olgas lejlighed. Gå ned på gaden over på den anden side og op til din. Den er gennemrodet på nøjagtig samme måde. Fuldstændig samme måde, ja. Der er dog hverken nogen rødvin eller cigar. Til gengæld ligger der også en masse ny post med fanbreve og tilbud. Det var mest dem, jeg var ude efter. De er ikke enslydende, vel? Det er ikke sådan noget, man bare har kopieret den, så man sendt til nej, begge. Nej, ja, der er også nogen, der kun har sendt til den ene, men der er også en, der har sendt til begge to. Ja, det kommer jo ikke bag på mig, at jeg slår leder gennemrodet. Men det har nok noget med billederne at gøre. Absolut. Man har nok ikke regnet med at finde dem her, men man kan ikke tillade sig at lade være med at undersøge. Nej, jeg tror også bare, det er et signal til os at gennemrode det på den her måde og sprætte ting op på den måde. Det må også bare være for at sige, vi har været her. Så altså, vi skal også hente det der negative i bankboksen jo. Ja, det er rigtigt. Hvornår skal vi gøre det? Er vi så færdige her? Det tror jeg. Ja. Så forlader jeg også din lejlighed, Ludmilla, og går ned i hans bil igen. Skal vi have en taxa? Så lad os, nu er der også gået den der halve time, gætter på, så lad os sige vores vejskilt her, og så ses vi derude ved møllen. Vi skriver til dig, hvad tid, ikke? Hvis vi altså er SS. Olga og Ludmilla, I kan stole på mig. Når jeg siger jer, jeg er inde efter et kvarter, så er jeg. Ja. Okay. Og stole lidt mere på jer selv. Da jeg lærte jer at kende, havde jeg en helt anden opfattelse af jer, end jeg har i dag. Jeg ved ikke, om det er, fordi I er vokset, men I har vist jer at være temmelig dygtige. Okay. Måske også heldige. Ja. Men det er også en vigtig ting at have. Ja. Det, at I alene står her nu, har vist, at I ikke er lige sådan til at vælte af pinden. Vi er meget stedige. Det er vi. Og der er ikke nogen, der skal komme og skubbe til os. Nej, vi bliver faktisk ret sure. Præcis. Så stå lidt på jer selv med det her, så skal det nok lykkes. Det eneste, I skal bruge tanker på, er at give mig det kvarter. Ja, vi tænker ikke på andet stort. Nej, det er faktisk det eneste, der fylder. Men er det sikkert at skrive til dig på NCS, hvornår? Altså, vi skal jo sgu et tidspunkt. Vi ved jo ikke, hvornår vi skal mødes. Skriv til mig på STS. Er det sikkert nok, at der ikke er nogen, der overgår det? Eller? Min STS er sikkert nok. Fint nok, så ses vi. Ja, vi ses. Og så forlader han kantstenen og kører bort. Og I står der i støvregnen og kigger på hinanden. Bilen, den har vi da glemt et andet sted. Jamen, den står jo tilbage i Astis lejlighed. Vi må tage en taxa, og så, ja. Så får der ikke nogen følge efter os. Skal vi tage forbi den blå lige en sidste gang? Nej, ikke flere af de der steder, hvor vi har været før, hvor vi ikke må komme. Men det gør jo ikke noget, som du selv siger, for det giver os en time. Vi bliver ladt i fred. Altså, så vidt
Sagde du ikke lige, at vi skulle have fat i negativt, når vi skulle også fremkalde? Nå, det er rigtigt. Jeg tænker, at vi var tør for tid. Det havde jeg glemt. Jeg havde glemt det igen. Og det er ikke, fordi jeg ikke har lyst til at gå på den blå, fordi det har jeg. Det havde jeg også lidt lyst. Jeg var sådan lullet helt ind i gode gamle dage med trumsex. Det er også, det kan nej, hvordan får man fremstillet negativer? Fremkaldt billederne ud fra negativerne, det ved jeg faktisk ikke. I har jo fået nogle nye kameraer inde. Men det er på Logos. På Logos. De kameraer, de tager de nye film. Det er rigtigt, det gør vores nye små lækre. Så derinde må de jo have en fremkald. Ja, ja. Så må vi, det synes men jeg måske. Det gør jo ikke selv. Måske kunne man smøre den der tekniker lidt. Vil en tilfældig tekniker med det samme kunne gennemskue, hvad han så, hvis han så de her negativer? Han ville med det samme kunne se, at der var blevet taget billeder af nogle printplader. Så han ville se, at det var printplader, men han ville ikke kunne, altså forhåbentlig kunne gennemskue? Det ville han højst sandsynligt ikke kunne. Man skal nok være temmelig meget inde i sagen for at se, hvad det er. Og han ville heller kunne se, at det er måneportalen. Skal vi så ikke bare sige, at det er en hastesag, så vil han må skynde sig at gøre det? Okay, lad os prøve at gense det. Hvis du er en tekniker, du faktisk gennemskuer de her... Nu kommer der to kvinder med de her nogle negativer, og det er hemmelige billeder af vores måneportal. Hvad vil du så tænke? Kultur. 12. 13. 12. Umiddelbart vil vedkommende nok tænke. Det var da en vild sag, de to har fået, som skriver de her artikler om justitsministeren. Jeg tænker også, det har jo noget med sagen at gøre, kan man sige. Så langt så godt, ikke? Så forsvinder de her negative efterfølgende, fordi vi jo giver dem til Astrid, så forsvinder han ud af landet med dem, ikke? Hvordan stiller du så ligesom os i det her lys, når det er helt bevisligt, har vi haft de der negativer, og så er de pludselig væk? Ja, de gik tabt, da vi havde det her møde med den onde, onde justitsminister. Nå, som har gjort et eller andet med dem. Ja, der smed vi dem i syrebadet, sådan at han ikke fik fat i dem, for han ville jo give dem til kugiserne. Ja, og det fandt vi ud af undervejs, da vi snart. Han havde sagt, at vi skulle komme og aflevere dem, og det gjorde vi så. Men så fandt vi ud af, at han var en værre en. Ja. Og så snørrede vi ham. Ja, det gjorde vi. Det var lige sådan, vi gjorde det. Og snørrede dem i fint. Okay, jeg er med på, at vi får ud. Vi vil fremkalde. Ja, godt. Først skal vi lige have den fat i dem, ikke? Det ligger i bankboks. Bankboks, og så lukker os. I kører forbi banken. Men vi ser, holder øje. Vi holder øje med, om der er nogen, der ja, efter os. Vi får fat i en taxa, og så beder jeg om at køre til banken. Han kører hurtigt igennem byen, der er ikke så langt. Og så går I indenfor og står lidt i kø, indtil I får udleveret en nøgle og går med ned i kælderen, hvor I går ind i bankboksen og henter jeres negativer. Så går jeg op til taxaen igen og kører til Logos. Og der er ikke nogen, der følger efter os. Det er jo sandt. 10. Ja, 10. Ja, yes. På intet tidspunkt har jeg set nogen, der følger efter. Hverken mennesker eller biler. Okay. Da I kommer til Logos, må I bruge lidt tid på at gå rundt og lede, fordi det er et sted, I ikke kender nemlig teknik. Sikkert i kælderen. I finder den nede i kælderen. Ja, altid hvor der står en høj mand med underlige briller, som kigger på og siger, nå, men hvis det er fremkaldelse af de nye billeder, så er det her. Jeg er den eneste, der ved, hvordan man gør. Og jeg håber, du kan gøre det hurtigt, for det haster helt vildt. Ja. Vi gør det så hurtigt, du kan lade sig gøre. De er færdige i morgen. Det tager 24 timer. Ja, det er meget, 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 meget mere hastigt end det. I strømmer rød og blinker i vores om en halv time. En halv, ja, det kan slet ikke lade sig gøre. Men det, vi er nødt til at prøve. Ej, det er teknisk umuligt. Nej, men hvis man går i gang med at fremkalde dem, ja, så er de klar til at blive udleveret til os i morgen. Ja. Okay, men vi kan godt få negativerne med efter en halv time. Hvor mange negativer handler der? 6 striber negativer. I må nok give mig en time, så er jeg hurtig. 45 minutter. Vi venter på at få en besked. Vi ja, ja, ja. Besked, så må vi bare købe lidt tid der. Ja, det må vi gøre. Okay, en time. Jeg gør det så hurtigt. Du må virkelig gøre det. Ja, ja, ja. 15. 21. 25. Sådan. Prøv at komme ned igen om 40 minutter. Jeg skal nok skynde mig. Hvad er det for en kamera, jeg har taget det her med? Jamen, det er også sådan et nyt lækkert. Det er da ikke et af vores. Nej, vi havde vores eget grad. Hvor har I fået fat i sådan et andet? Vi skal skrive en masse for Antonius. Vi kan så på spørgsmål senere. Ja. Jeg skynder mig, siger. Super. Jeg skynder mig lidt. Altså, burde vi skrive sådan et eller andet afskedsbrev eller noget? Det synes jeg bare også, at jeg er lidt at give op på forhånd. Altså, jeg synes, vi skal skrive en artikel, der afslører ham, som det han er. Ja. Men det har vi jo lidt allerede skrevet første del af, ikke? Men måske vi har skrevet to dele. Den tredje del, men vi kommer til. Og synes jeg måske, vi skal prøve at skrive så meget. Måske vi bare give en gas der. Ja. Det er, hvis vi afslører. Det er jo at bringe spionagesagen ind. Præcis. Teorierne om, at han står over for at få et jobtilbud. Det er jo nyt info. Prøv at, jeg synes, vi skal sætte os og skrive en artikel, der afslører det hele. Sådan så om vi går i døden, så om ikke andet. Ja, nemlig. Det er en god idé. Og måske er det fedt nok at afslutte med, og nu tager vi ud for at mødes med ham. Og så håber vi ikke lige, at det bliver en rigtig afslutning. I sætter jer op på kontoret. Sætter jer med hver jeres skrivemaskine, og så begynder I. Vi starter med kontoret. Så højt som muligt. Vi starter på 5, slutter på 35. Der er langt op. Men vi har ikke tid til at gå en biomat her. Der er biomater nede i kælderen. Kvarter, ikke? Ja, det tager et kvarter. Jeg kan ikke nå helt op på 35, vil jeg sige. Det kan jeg heller ikke. Hvis jeg byrer alt helbred af, så kan jeg nå op på 32 eller sådan noget. 32 er det, hvis jeg tager begge cyklonyler og makser. Hvis du stikker mig, kan jeg faktisk nå op. Fordi jeg kan fyre 6 helbred af. Det er plus 18. Plus 15, det er 33. Hvordan er du blevet så god?
træer. Hvis den virkelig skal have, men så er jeg også... Jamen, jeg forstår slet ikke, hvordan du kan, altså... Helt færdig. Synes, mine tanker, du skal bare give mig en stikolin lige ballen. Skal det ordentligt det samme på mærke, hvor jeg plejer? Nej, tag den anden. Jeg skriver, skriver. Og så... Ja. Du må lige ved siden af. Det er spørgsmål om at konstruere historien i den rigtige rækkefølge. Kom med de rigtige argumenter på det rigtige tidspunkt. Fremlægge beviserne på de rigtige tidspunkter. Mm-hmm. Noget helt andet er selvfølgelig at skrive det med svung. Karisma fra 8 til 38. Nej, lad os lige prøve at se, hvor meget kan du få den op på der, og hvis jeg så stikker dig. 25 i udgangsform på terninger. Du skal have 13 plus. Jamen det er også, altså 13 plus, det er alle mine fokuser. Så får du en psykonyl heroverfra. I sidder i 57 minutter. I sidder næsten, og så kigger I på den her tekst, de har simpelthen aldrig skrevet noget, der var så godt. Nej, den har altså fået hele baduljen. Ja, men det er også rigtig underholdende skrevet, spændende skrevet, men det er også veldokumenteret. Måske arbejder vi bedst under pres. Vi går klar over, at den her kan vi selvfølgelig ikke sende til gennemlæsning nu. For lige nu så vil han spørge om rigtig mange ting. Og så går vi direkte ned i kælderen. Hej, råber han. Han ser allerede nede for endda gang. Okay, men det er fint. Jeg er færdig. Jeg er klar. Jeg har ventet. Sådan. 40 minutter. Sådan. Smuk. Ja, vi sidder lige og skrev og skrev. Så perfekt. Du må være verdens bedste tekniker. Igen i morgen tidlig. Her er negativerne. Mange tak. Skal jeg perfekt vedlægge de der billeder til vores artikel? Jo. Ja. Vi samler på negativerne, og så lægger vi dem i en anden konvolut, de skal afleveres samtidig. Kan vi ikke sige det til ham? Altså, hvis ikke vi lige kan nå tilbage i morgen, så må han meget gerne aflevere dem til Antonios Lobby. Præcis. Det skal jeg nok. Vi skal i privaten. Så går vi i privaten. Mm. Og jeg lever ikke over evne, kan jeg se. Det gør du simpelthen ikke. Jeg lever lige på evne. Ja, jeg kunne godt tænke mig at vide, hvad sind-ekspertisen er. Det er hærdet cykelloft plus 2. Nå, det er bare cykelloft, okay. Ah, psykosyntese, den vil jeg godt have. Det er det, han har. Men den, der hører til min blodarv, der, hvor man kan overføre en kraft til. Ja, der skal du have en stjerne til at kunne gøre det. Men det kunne jeg nemlig, det får jeg nemlig. Så vil jeg automatisk få to ekstra til at fokus med det, ikke? Men hvad, altså, burde vi skrive et eller andet til vores forældre? Den havde slet ikke tænkt min stakkels forældre. Ej, prøv at, vi er nødt til at klare det her. Asti siger, at han stoler på os. At vi godt kan det her. Vi skal stole mere på os selv. Det var det sidste, han sagde. Ja, altså er vi 100% sikre på, at vi kan stole på ham? Prøv at, det gider jeg slet ikke at bekymre mig om. Nej, det vil den skal vi ikke ud i. Men tænk nu, sådan ikke. Stop, Olga. Han er vores eneste chance for at overleve. Olga, Ludmilla. Hører jeg pludselig over på receptionen. Ja. Og telefon. Det er ham. Du tager. Ja, hallo, det er Ludmilla. Møllen og min team. Hvem er det? Det lyder en eller anden tosse, han har hyret til at sige møllen om en time. Okay, så fik Asti alligevel ret i. Det er fordi Asti kender spillet. Er det også han involveret i det? Det er... Så op, Olga. Okay. Du har valgt en hest. Hvad er du, hvis det var sådan en lam kræg? Så er man nødt til at blive på den hest. Altså, der kan ikke være noget galt med en, hvis man er så glad for tricotage. Nej. Så må han altså har jo smag. Så må han være okay. Han har smag. Ja. Kan kigge op på uret. Der er klokken 5:30. Det er nu om 58 minutter. Jeg er så bange. De der små hissinger der. Kan I prøve at gemme den på os? Godt prøve det. Hvis jeg nu stikker den ned i kjolen her, kan du så se den? Ja, det er din lækre fiodunkel. Okay, hvad så, hvis jeg sætter, hvis jeg nu kunne sætte den fast på låsen sådan her, vil du så kunne se den? På i båndet der. Men prøv at se, hvis du sætter den her. Strømpebåndet. Kan du så se den? Nej, men jeg ved jo ikke, om de visiterer os. Ej, det ville være upassende, hvis du stod og tog os på lås. Jeg tror, ærligt talt. Ordet upassende er det bedste måde at beskrive justitsministeren. Ej, men stadig. Det er da fuldstændig over grænsen. Som han er. Jeg tror, han er ligeglad med grænser. Okay, Ludmilla, der er telefon, bliver der råbt over receptionen igen. Det er for Glimmer. Det er Talia. Hej, Talia. Jeg sidder lige her med en meget interessant artikel, som vi har skrevet. Ja, det er den nyeste. Må jeg godt lige høre, hvorfor I ikke er kommet op med den selv? Hvad er det, I har fundet ud af? Vi havde frygtelig travlt. Ja, det havde vi. Jeg kan godt kalde det skjulte evner, I har skjult her på Glimmer, hva'? Og nu giver jeg det hele til Loka. Hvor jeg vil mere sige, at vi har lært, hvordan man udtrykker sig. Vi har arbejdet hårdt. Vi har ikke altid kunnet det der. Nej. Vi er bare blevet gode. Okay, men I får 2.000 hver for den artikel. 2.000? Hvor er det mange penge? Kan vide, hvor lang tid de holder karma blevet? Jeg ved det ikke. En dag. Lysselt en dag. Men prøv, det synes vi er og helt okay. Og der er selvfølgelig. Den er ret lang. Vi deler den op, så den kommer i 3 afsnit. Men jeg må indrømme, at jeg har simpelthen ikke set nogen skrive så godt på Glimmer i mange år. Sådan. Godt. Jeg sætter det bare i værk, så må I komme og skrive under på kontrakten, når I får tid. Ja, det gør vi selv, ja. Skal vi ikke skynde os hen og gøre det nu? I er velkommen. Jeg er på kontor. Det kan vi godt. Vi har en time. Jeg vil hellere lave noget, end bare sidde og kigge på. Jamen, det er også rigtigt. Vi skal altså også lige have skrevet til Asti, ikke? Jo. Vi skriver lige SDS til tidspunktet. Den var 5:30 nu, så 5:30 møllen. Tænk jer nok, svarer meget hurtigt. Så går I ud og tager en ny vogn. Jeg tror faktisk, vi kører hen til Astis lejlighed og henter vores bil. Ja. Vi tager en vogn, og så kører I til Astis lejlighed og henter jeres egen bil. Og så kører I tilbage igen ind i byen ind til Glimmer. Godt at sidde i sin egen bil igen og have rettet mellem hænderne. Jamen, jeg har så meget sommerfugle i maven, og det er bare sådan nogle onde justitsminister sommerfugle, som bare skubber mig i syrebad. Vi skal også lige have sat det der udstyr rigtigt på igen. Altså din profil og sådan noget. Det er rigtigt. Det skal helst sidde, så man ikke kan se dem under vores fugle.
du er dunkel. Det må vi altså forordne på toilettet. Ja, ja, ja. Og vi skal lige frem til Glimmer. Lav en chance. 15. Ja. Mens du sidder og kører derudad, så stopper I på tidspunkt for rødt og kigger ind i vognen ved siden af. Og så giver det et chok. Mm-hmm. For der sidder Larissa. Hvad? Larissa? Hun var forsvundet. Ja, hun forsvandt fra fængslet. Hun blev befriet / kidnappet et eller andet. Er det bare en taxa, hun sidder i, eller hvad? Nej, hun sidder i en stor, lækker, dyr karlvald. Så hun er nu en holdt kvinde. Og hun griner, kan I se, til en eller anden, hun snakker med. Hun er meget bleg. Det bliver det igen grønt, og de kører, og I følger efter. I noterer nummerpladen. Ja. Det er en udenlandsk nummerplade. På Løn Kultur 19. Jeg lurer det. Jeg ved, hvor den er fra. AKV. Det kunne godt være Arkenvald. Bilen forsvinder og kører rimelig stærkt foran. Kan det være Slava? Hun var jo ligesom udpeget af Slava Vurpalak. Ja. Ham fik vi altså stukket en pæl i, men jeg er bare så bange for, at han bare er oppe og frisk igen. Det har virkelig ikke tryg ved. Men jeg tænker lige nu, har vi nogle andre problemer. Kommer I til den store, flotte Glimmerbygning, der er bygget i bedste art af kosten. Ja, det er meget. Og så træder I indenfor på det sorte marmorgulv. I vores. Og bliver modtaget af jeres redaktør med armene ude, og hun omfavner jer, som I kun har set hende gøre ved de store skribenter. Jamen, prøv her. Vi har uanede kræfter og jamen, talenter. Jamen altså, jeg må jo ærligt indrømme, at jeg er jo helt flov over, at jeg ikke var klar over, at jeg havde det i jer. Men I må give mig ret i, at I heller ikke rigtig viser mig. Nej, men det er det. Jeres klummer. Det er slet ikke det. Men det her, det er jo et mesterværk. Det er jeg glad for, at du siger. Og en ting er, at det er mesterligt skrevet. Det er jo en vanvittig sag. Det er det. Det er en vild historie. Det er en vild historie, men vi har også brugt lang tid på at grave i det. Ja. Og derfor skal I så hyres. Vi skal vide mere om den sag. Hvor er hun i dag, Christian? Hvad der er sket med hende? Oh. Der går mange rygter om, at hun er endt forskellige steder. Ja, det er rigtigt. Og altså, vi må gå til kilden også. Altså, vi er nødt til at tage sig dur for at grave i hele sagen, altså, hvordan Chanel faktisk først fik fat i de her og lavede patentet. Det var rigtig godt gået, Olga. Men Chanel ligger i vejhegn. Hvis I laver den her serie færdig af artikler og finder frem til alt om Christian Walensky, så skulle I nok have mulighed for at tage lidt ferie og have penge nok til at tage en tur til Asidur. Men hør engang, det her det er det helt store. Hun er vores allerstørste modesejler. Mm. Vi var chokerede. Det kunne jo også være interessant at vide. Har hun gjort det før? Det er meget spændende. Ej, tænk, hvis vi slet ikke har noget originalt. Det har vi da, for hun er jo ikke den eneste, der designer tøj herhjemme. Måske hun er simpelthen unfair kommet til sin position. Det kan sagtens være, hun bare har skøjtet afsted på andres opfindelser. For meget. Det kunne være spændende. Og det vigtige i den her sammenhæng, det er, at Glimmer skal komme med i stort. Så tager hun papirerne frem og ligger. I kan lige skrive under på den. Det her, det er jo så kun lige for den første del her. Men jeg har også en kontrakt. Her kan I skrive under på det, hvis I vil tage resten af opgaven. Hvad hører der med i den der, hvis vi læser den anden kontrakt? Kulturtræt. 5-13. Så I får 3.000 hver for de kommende artikler. Og en bonus på 10.000, hvis det er, I faktisk afslører noget. Og så selvfølgelig profession. Men altså, helt seriøst, hvis vi laver det der, så, man jo ikke, så behøver man jo ikke at lave noget langt. Nej, så man er mega beholdt. Altså, skal man så også arbejde? Nej, altså, jamen, vi ikke mere end det der. Vi sidder og giver den gas i et par timer og får skrevet, men det er jo meget sjovt, at man skal rundt på arbejde hver dag, vel? Det står der ikke i den kontrakt, gør det? Der er en deadline på, hvornår man skal aflevere en artikel. En gang om ugen. Hvor mange artikler? Det står der ikke noget om. Det er jo noget, I kommer til. Det er sagen, der ligesom afgør det. Så længe I synes, I har noget. Altså, det er saftsus med en god deal, ikke? Altså, 6 dage i Karmapalæet og 1 dag, hvor man skal rundt. Ja, man skal også lige researche en lille smule, tror jeg. Det tror jeg måske godt, jeg kunne klare. Og ellers så har vi en rigtig dygtig advokat, der kan få os ud af det igen. Jeg kan sende kontrakten der til advokaten. I skriver under på den nu, så kan jeg sende den til jeres advokat, og så kan vi tage den derfra. Det er en glimrende plan. Og helt ærligt, piger, jeg er lidt overrasket. Jeg er faktisk lidt chokeret. På den gode måde. Lad os få måde. Noget mere. På den absolut rigtig gode måde. Jeg føler mig lidt flov, måske. Skulle jeg... Det burde have været min opgave at se. Ja, men prøv at vi havde det var også overraskende for os, at vi havde det i os. Ja. Men vi blev fanget af sagen, og vi fandt simpelthen nogle skjulte talenter, som jeg bare ikke tror, vi havde udviklet. For at være helt ærlig, der var ikke en eneste sjæl her på redaktionen, der troede, at I havde meget andet end modinteresse. Men det er også modinteresse. Det er en sag, en advokat kunne aflevere til at vinde en retssag. Oh. Godt nok skrevet som en af de bedste forfattere. Okay. Jamen dog. Det var der ikke nogen her på redaktionen, der havde tiltro til. Nej, vi er ligesom blevet modne med opgaven. Jeg føler, vi kan gøre det igen. Ja. Men det er overhovedet ikke for sent at gøre noget ved det, og det er derfor, vi gør det nu. Det er nu betragtes I som nogle af vores stjernereporter. Ja, det kan jeg godt. Især, som kun skal lave noget en gang om ugen. Ja. Masser af berømthed, og så ikke arbejde så meget. Nej. God arbejdsløs. Tak. Jeg glæder mig til at høre fra jer. Ja. Så forlader I kontoret. Okay, kig op på et eller andet ur, der må være et stort ur. Der er 20 minutter til. Altså, vi skal have den der på nu. Ja, vi skal ud og have ud på dametoilettet. Så I går ud og prøver at sætte den på. Det kræver lidt snille. Jeg skal have en nummer 16. 12? 10? Jeg kan ikke rigtig finde... Nå, okay. Det kan jeg heller ikke finde ud af det. Men der er også biomat her, ikke? Eller der er ikke biomat, men der er sådan narko. Der er farmikære. Jamen prøv at, så bliver vi bare nødt til her. 16 er nødt til at tage to, så. Så må du lige må stikke hinanden med jer vores, og så må vi stash. Og så har vi fået sat vores mikrofon fast. Og så skal I også lige rette det hele til, så det ser ordentligt ud. Karisma 18. Det var gratis om vi har fløn. Det er så fint. Oh, ja, okay.
Man kan godt lige bruge 5 minutter mere på at stå og nyde sig selv i spejlet, ja. Fordi det ser simpelthen godt ud. Det, ja. er nok det længste tøj, jeg har fået i lang tid. Og det sidder så lækkert. Ja, og det er lidt svært at komme videre herfra. Og selvom at den ser ud som om, at den sådan er tæt om kroppen, for det er den, så kan man sagtens løbe i den. Den er sindssygt behagelig. Hvor høj er hælene på den? 6 cm. Den er ikke overdrevet høje, men det er ikke de er meget elegant lavet. Vi kører nu. Så ikke ud af badeværelset, og ud fra glimmet, og ind i bilen. Bange. Der bliver ikke sagt meget, da du starter bilen. Kører igennem støvregnen hele vejen frem til Møllergade, hvor der ligger de her store møller. Det genkender straks en tredje mølle. Du har lyttet til rollespilspodcasten Glimmer. Glimmer er en fortælling fortalt med rollespil, og vi benytter os af regelsystemet LEF version 5, ej blot til lyst. Du kan høre meget mere på YouTube og Facebook, samt de mest almindelige podcasts, du benytter. Få et overblik på hjemmesiden lefnet.dk og vær med til at udbrede budskabet ved at like, dele og rate vores podcast. Glimmer produceres af Levende Eventyr og Fantasi med støtte fra sponsorerne fra Patreon.